Jonas, vi ender med at vinde 1-0 her på Monjasa Park over FC Helsingør. Noget, som udefra set måske ligner lidt en arbejdssejr. Kan du ikke prøve at tage os lidt igennem kampen? Ej, det ville være træls, hvis vi kom ind her efter og sige til os selv, at vi ikke har arbejdet for at få den her sejr. Men jo, altså, jeg forstår godt, hvad du mener, og det bliver også en arbejdssejr, og det bliver en sejr, hvor vi skal langt hen i kampen, før vi får den afgjort. Og vi har heller ikke sådan, det er jo ikke sådan, at vi har sindssygt mange kæmpe chancer, der danser ind på målstregen, men vi har nogen, og så vi kunne godt tidligere have kommet foran i den her kamp, og så kunne vi måske have lukret lidt på nogle omstillinger og noget, hvis de skulle frem og prøve at se, om de kunne få mere med her i kampen. Men jeg synes egentlig, vi spiller en okay kamp også i første halvleg, specielt efter vi får de første 10 minutter overstået, så begynder vi også at spille med den og få sat nogle af de spil op, som vi gerne vil. Og jeg synes specielt til sidst i første halvleg, vi får spillet rigtig, rigtig godt på siden af deres midterforsvar og ned bag ved deres wingback, så det gjorde rigtig, rigtig ondt på dem. Vi får mulighed for mange af de her indlæg, tidlige indlæg i det hele taget, og der skal vi være en lille smule mere skarpe, både på indlægget, men også på de løb, der kommer ind i feltet. Men ellers så bliver det så noget med at skulle finde huller i osten, fordi det var virkelig en god kamp, også når vi ser den defensive struktur, der var på holdet efter i sømne, så tror jeg, at det bliver svært at finde ret mange ting, som vi ikke gør godt nok i dag. Holdet står som en enhed i stort set hele kampen, og det bliver svært for Helsingør at brudere sig igennem noget som helst. Så det farlige, det var, når de en gang imellem fik smidt en bold ned bagved os eller op til duel. Der er jo rigtig mange ting, der kan ske, hvis vi ikke er skarpe på de der anden bolde, men det synes jeg er i langt størstedelen af gangene, vi var. Og så starter du med Sebastian Buch på banen i dag. Hvilken figur synes du, han gjorde derinde? Jamen, jeg synes, han gjorde en god figur. Han gjorde det, vi bad ham om. Han gjorde det, vi havde aftalt, at han var med for. Og det var med at strække dem lidt længere, end vi ellers plejer at formå, når vi har lidt andre typer på banen, som er bedre til at komme imod bolden og spille med bolden på fødderne. Og der har vi Buch, der gerne vil spille i rum, eller spilles i rum. Og det var det, han skulle med for i dag, og han gjorde en enorm løbeindsats deroppe, og gjorde også det her med at strække Helsingør lange, og det gjorde jo, at der kom noget rum på forsiden af dem, som nogle af de andre så kunne lukrere på. Men indimellem så kom den faktisk også i dybden, så Sebastian selv kunne få noget ud af det, og det synes jeg egentlig, han gjorde rigtig, rigtig godt. Og nu er vi så tilbage på tredjepladsen i tabellen. Hvilken betydning har det for jer og for holdet? Ingen skid. Altså, det er ikke det, det handler om nu. Altså, der er 12 kampe igen. Og det, der betyder noget, det er, hvor vi ligger, når det er, at vi har spillet de 12 kampe. Så det er noget, at man snakker om imellem de kampe, der bliver spillet, fordi der er ikke ret meget andet at snakke om. Så altså, det betyder ikke noget som helst andet, end at vi lægger godt til, og at de kampe, der kommer nu her frem efter, altså, det bliver pivspændende, hvis det ikke allerede var det. Tak for det, Jonas. Selv tak.